Jeg hedder Mads Slot Bertelsen. Jeg er 28 år gammel, og jeg arbejder på Rønde Gymnasium som gymnasielærer. En typisk arbejdsdag, der står op i en 6-tiden om morgenen og afleverer min datter ned i vuggestuen og kommer så herop og sidder her godt 7:30. Og så begynder jeg at forberede mig lidt til første par moduler og kigger tingene igennem, jeg har lavet dagen før. Så har jeg måske 2 undervisningsmoduler, hvor jeg er ude i undervise enten i fysik eller matematik. Og i løbet af dagen der har jeg noget frokost sammen med mine kollegaer, hvor man kan få noget faglig sparring. Og ellers så vender man tilbage og underviser lidt mere, og så er der også tid til at forberede sig efter. Og så er der også en del retarbejde, der skal ordnes. Jeg startede med at læse matematik og skiftede senere til fysik og fandt ud af, at noget af det sjoveste ved at læse, det var faktisk det der med at sidde og snakke med folk omkring det, man havde lært eller det, man skulle lære. Så det her kommunikation omkring det, man lavede, det var sindssygt spændende. Og en måde, hvor man kan fortsætte med at gøre det, det er ved at undervise. Og så kan jeg godt lide at arbejde med unge mennesker, så der kom gymnasieverdenen ret hurtigt ind. Det bedste ved at arbejde som gymnasielærer, det er helt klart den umiddelbarhed, som man bliver mødt med af eleverne hver dag. Det er fedt at få feedback konstruktivt og hurtigt, når man kommer med noget. Hvis du har lavet god undervisning, så er det ret tydeligt, at eleverne de er med og engageret. Hvis du har lavet undervisning, der er knap så fed, så er det ret tydeligt, at de ikke synes, det er særlig godt og særlig spændende. Så der er en umiddelbar og klar feedback, når man møder de unge mennesker. Det er sjovt.